Hey YouTube, spænding out her, og med The Hat Hunter. The Hat Hunter. Hunter med Spyro og Superdrengen. Yay. Med noget Tropican, en mindvilja på The Fuckhead server. Ja, det er The Hive. Det finder vi ud af. The Hive, ja. Er der nogen, der har et svær til mig? Nope. Nope. Oh my god. Wait a second, I know where the ender chest is here. Is in this map. Okay, alright, I have an extra sword. Yes, I just need to find the ender chest. Where is it? It is... Darugangi. Finding the ender chest. Yeah, I found it! Skal vi sige, hvad vi er igen? Ja. Hvorfor? Det er et altså... Fint nok. Hvor er... Hende der MC friend der, hun slår på mig. Dræb hende! Hun var innocent, men hun slog bare på mig. Hvor er trainermaskinen? Jeg dræbte hende, men whatever. Hvor var trainermaskinen lige? Thomas test. Okay, jeg kommer. Vent lige, hvad er jeg egentlig? Okay, jeg er innocent. Jeg er også innocent. Jeg kiggede ikke engang. Og nu er jeg nede i 70 karma, på grund af en dude, der slog på mig. Hvor er trader-maskinen? Jeg har 20 karma. Jeg har 130. Oh my god. Hey, hvor er trader-maskinen henne? Ah! Ham der Thomas, der slår på mig! Hjælp mig! Hit ham der. Hvad? Thomas, han er trader! Okay, hvor er jeg? Nej, ham der er sofa elf. What the fuck? Ja, nej, ikke den vej. Han er sofa elf. Godt, Ellie. Ham der, dræb ham der! Han slog på mig! Han er i hvert fald død nu. Kom, dræb ham! Dræb Thomas! Ham der hedder Thomas Bare dræb ham! Var han inden sådan? Jeg går ind til trainermaskinen. Hvor er jeg? Jeg dræbte en op! Er alle i live? Jeg dræbte en for at få et bo. Ham der kender. Okay, du, den blå, der her med blå tekst, han er detektiv, husk det. Han kan alle se, han er... Hvis en dræber ham, så ved man det. Nej, jeg kommer ikke ud! For helvede, jeg kommer ikke ud! Jeg ved ikke, hvad er jeg eller? Nej, det er kun Mikkel, der bliver, det er kun Mikkel, der bliver testet. Superdreng-test. Superdreng, du skal ind igen, du blev ikke testet. Oh my god. Superdreng, du skal... Når den er åben, bare gå ind. Jeg var slået på. Er jeg noget? Klik på knappen. Klik på knappen. Klik. Ja, klik. Knik på knappen. Klik. Spring out test. Okay, jeg vil gerne der. Er jeg noget? Løser de. Hvem klikker på knappen? Det er mig. Ja, du fik det. Pyrot. Hvad? Men Pyrot, det var dig. Han siger pyrotest. Headhunter test. Og det der headhunter. Mini pyro test. End med så. Okay, han får bare sin anden. Tak for det. Det var slet. Okay, også ja. Beskyt den. Okay. Er det dekotiv? Headhunter test. Ej. Headhunter test. Wow, Mike. Jeg kan ikke stole på dig. Klapperne lyser ikke. Nej. Eller lamperne. What the fuck? Jeg kom ikke ud! Jeg vil troll. Jeg tykker ære til den næb. Nå, lad os gå ud og dræbe nogen, der ikke. Hvad er ham, der er en blå? Hvorfor en blå? Nå, det er fordi han er detektiv, han er detektiv. Hvis en dræber ham, så gå ærlig efter ham, fordi så ved man bare, at han er traitor. Lad os hunt traitors. Lad os hunt some traitors. Kom nu, lad os gå ud og finde nogen. Lad os hunt traitors. Det er du vildt god til, headhunter. Jeg er en hovedjæger, så ja. Hvis I finder en, så er han nok en traitor. Hey, der er en, der skyder herovre. Der er en herovre. Kommer bare hele... Lad os dræbe nogen. Nu kommer kavaleriet.
Vi alle er faktisk bare med. Hvor fanden blev han af? Og fuck, jeg blev skudt. Lad være med at skyde mig, jeg skal lige over. Jeg prøver at komme op. Er nogen af jer? Ah, de skyder mig! Ovenpå. Ja, de skyder. Ovenpå. Ah, nej, han kunne se mig, Fuck, han fik mig. Han fik også mig. Jeg ved, om jeg kan slå ham herude. Efter alle, hvis man har traded den her bane, så går derover. Du vil bare skaffe en bue og pil og bare et lille svær. Så kan du faktisk klare dig virkelig godt derop. Det er det ultimative trader-sted. Det, man kan sidde der og snipe alle, der kommer op. Sir John for... Thomas, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 2. Hvordan lige har ham, er han lige derop? Han er en dansker, tror jeg. Jeg prøver at stoppe hans pil. Det kan man, det er noget, man kan det. Ja, jeg prøver også. Haha, jeg stopper hans pil. Der kan man stoppe en. Jeg har på et tidspunkt gjort, så jeg fik bilen, og så skød han. Jeg fik ham! Jeg fik ham! Jeg skød sig selv. Yes! Åh, oh, shoot. Oh my god. Hvor er det alle sammen omkring ham? Hvordan kommer jeg derop? Nå, du skal parkour lidt deroppe. Her. Du skal bare springe op på de her ting. Du skal bare skyde. Han prøver nare, potater. Jeg tror... Ja. Det er det sjoveste ved det. Oh my god. Hvor meget liv han lige mistede ham der? Ham der, jeg tænker, jeg står lige foran ham. Han har da fået mega mange pil i sig, han ikke? Nej, han har ingen. Det var ikke. Fuck, jeg har skudt ham flere gange. Jeg fik ham. Sådan. Jeg var over til det pæne skib. Ja, nu kommer detektiven kommer. Detektiven redder dagen. Og nu bliver han han bliver skudt på. Dræb Maxwell. Lol. Det er tre, de tre traders. Er det? Ja, der er de tre traded. Jeg prøver bare at stoppe deres pil. Okay, ja. Åh, traders, the vent. Oh my. Ja, der er en, der tog alt opmærksomheden. Og han dræbte, og så kunne de dræbe dem, alle smug. Det var faktisk rigtig godt teamwork, de gjorde. Ja. Så vi tager en runde mere. Ja, det gør vi. Wow, jeg lagger bare vildt meget ind i lobbyen. Sådan der. Test. Jeg har stensvær og træsvær. Oh my god, alle kisterne er bare allerede en ting. Du raper bare alle kisterne, Thomas. Nej, jeg tog to kister. Der er en kiste, jeg kan se den. Jeg blev taget. Okay, jeg har alle mine ting. Et hosvær. Ja, jeg har fundet kidding. En kiste. Ja, jeg har fået en bue. Nu har jeg det, jeg skal bruge. Er der nogen af jer, der vil have et hosvær? Ja. Nej, tak. Jeg har kun bue. Det bliver jo ikke okay, jeg har... Hey, Nielsen, jeg er her. Og filmer vi? Ja. Ja, træsvær! Du siger bare til, når du vil starte. Så er vi godt i gang, det er vi i gang. Ja, vi er ikke i gang endnu. Okay, jeg skal væk fra... Jeg går lige lidt væk, så hvis jeg bliver trader, så vil jeg gerne lidt væk. Jeg ved ikke, om jeg bliver det endnu, jeg vil bare gerne fast. Jeg kan se spring out. Nej, er det super? Nej, jeg dør! Det der, det så jeg godt. Jeg er detektiv. Jeg er død. Okay, Nielsen, jeg er detektiv. Ej, hvor er det. To detektiver. Lige hvor vi starter, så er der en, der... Hvad hedder nu? Så er der en, der... Hvad hedder nu? Om vi slår over. Har vi to detektiver? Detektiver? Ja, der er to. Mig og vi står begge to hen ved maskinen. Er nogen inde i den? Ja, jeg tog min stik og bare skubbede ham ind. En masse. Jeg kan se, at jeg er detektiv. Ja. Jeg blev indsendt. Var det nogen? Han har et jernsvær. Hvem er det, der bliver testet? Det er aben. Jeg prøver også lige at finde en stensvær herude.
Hvad så hvis... Ja, nu, Silver, han har sit jernsvær, så ham vil jeg gerne have, han er super, er du død? Lol. Ja, jeg røg ud lige... Han hoppede ned i vandet! Okay, han er... Det er en blok, og så falder man ud over verden. Et sekund før banen startede, så røg jeg ud. Ja, det så så sjovt ud. Og så vender mig om, så står der nok en trader lige. Smask. Så smasker han mig ud over kanten, og så dør jeg også. No. Piss. Det var ikke så sjovt. Yeah. Åh, jeg passer på trader-knappen her om. Den der, hvor den... Hey, jeg har fundet en zombie. Åh, det var det, den gjorde. Jeg kunne bare tage at trykke på den. Jeg kan efterforske død. Hvad er der med at trykke? Ham der lignede soldat, han står og slår på mig. Okay. Han står op på øverst på den trap, der hjælp mig. Lad være med at trykke om på den der knap. Skal noget. Så hvad er ham der? Ham der? Ham der, Duty Boy. Jeg har et jernsvær nu. Ham der Duty Boy, dræb ham. Ja, Duty Boy. Nej, ja. Nej, ham der, ja. Han slog på mig. Nej, jeg døde. Okay, detektiv nede. Oh fuck. Okay, ham der dræbte mig, han tror, han er død. Okay, han dræbte mig. Yeah, dræb en detektiv. Du har lige dømt dig selv død. Dit hoved er flippet rundt. Nej. Min. Nej, det var mit hoved. Nej, det er mig, jeg kan se mit lige. Ja, hvor er det en ting? Jeg dræbte. Jeg blev slået efter! Jeg er 155. Lol, nej. Mono. Det er fordi Mono og dem der, de er alle sammen innocent. Løb ind i maskinen! Okay, vi fik mig. Det er derfor, jeg sagde, at du skulle dræbe ham, Thomas. Fordi så fik jeg direktiven til at dræbe ham, så jeg... Hvad hedder det nu? Ja, du godt, jeg fik faktisk point for det. What the fuck? Jeg fik point. Han var ikke trader. Det er lige...